Goddag, mit navn er Profile, og i dag har jeg fået en løbehjul-challenge. Og ikke en løbehjul, men en rulleskøjt-challenge. Jeg faldt lige her lige før. Så min hånd lidt. Meget lidt, men fuck det. Så nu vil jeg vise jer lidt rulleskøjt, halløj. Så. Og så er det Magnus tur. Jeg laver lige en special til sidste.